Hvad var det, du spillede? Det her, det var noget fra Julerup Færgeby, som faktisk er skrevet for det her instrument, som er en klarinet, en bas-klarinet. En af dem, man ser en gang imellem i symfoniorkestret. Hvis det er en klarinet, hvad er så alle de andre? Ja, alle de andre er også klarinetter. Klarinetfamilien er temmelig stor. Det allermindste instrument, det er S-klarinetten. Men det allerstørste instrument, der er i klarinetfamilien, det er en kontrabasklarinet, og den er også så stor, at man må have den stående på gulvet eller på en stol, når man skal spille på den. Er der noget, som er særligt ved klarinettens lyd? Ja, det klarinetten kan, det er jo, at den kan spille meget svagt og sætte an helt umærkeligt, så der kommer en rigtig svag tone, den kommer her. Og der ligger man altså nede i et register, hvor det er svært at følge med for de fleste blæseinstrumenter, fordi det bliver utroligt svagt. En af de ting, klarinetten jo også kan, det er jo faktisk at lyde som en politibil. Fordi når man fløjter, og rummet ligger langt fremme i munden, så får man en høj tone. Hvis rummet ligger langt tilbage i munden, så får man en dybere tone. Og det kan man faktisk prøve selv, når man fløjter, så kan man mærke, hvordan man helt automatisk flytter rummet frem og tilbage. Og det gør faktisk, at man kan lave et glissando, altså et ryk over mange toner, hvor man glider fra tone til tone. Og det er jo en effekt, som bliver brugt en gang imellem. For eksempel har Gershwin skrevet en klaverkoncert, som hedder Rhapsody in Blue, og den starter faktisk med en klarinetsolo, som spiller lige præcis en opgang, som starter, hvor man kan høre tonerne. Og når man så kommer herop, så resten af turen er faktisk en lang glissade helt op til det høje C. Og så lyder det sådan her. Og det var første gang, at man i klassisk musik brugte glissaden. Og den var der rigtig stor interesse for. For det var helt vildt, at sådan et instrument kunne det. Kan man spille alt slags musik med en klarinet? Det gør man faktisk. Den er meget alsidig. Og jeg er sikker på, at alle kender den her.